Hvis du spørger mig, hvorfor jeg sitter her og ikke der. Så siger jeg bare at der er ikke her, og det er her jeg vil være, og ikke der. Om du har lyst til å være der jeg ikke er, og ikke her hvor jeg er, så kan du gjerne være det.